her bagved her, den kunne måske godt tænke sig at få lidt mad en gang imellem. Så hvis nu vi tæller ned til 10, så kan vi så håbe på, at vi kan få liv i dyrene. Skal vi gøre det? Jeg kan ikke rigtig høre jer. Skal vi gøre det? Ja, det er godt. Så tæller vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Og så husk ikke at bolde for tæt på tigerne op, for de er sultne. Et billede af den der uldshot der. Så kan vi lige gå og kigge herinde til vores sommer, ikke også? Prøv at se, det er ikke, den er ikke ret pæn, den der lægen derovre. Den ser lidt mere ond ud, end vi gør i dag.